Regression. Opgave 3. Tabellen giver en sammenhæng mellem x og y. Til at starte med, så laver vi opgave A. Afbild tallene i koordinatsystem og gør rede for y er en lineær funktion af x. Vi starter med at skrive vores tilsvarende x og y værdier ned. Dernæst skriver vi lineær regression af x og y, så vi får vores graf frem. Grunden til, at y er en lineær funktion til x, skyldes forklaringsgraden. Forklaringsgraden er lig med 1. Og den fortæller, hvor godt tendenslinjen passer med punkterne. Jo tættere forklaringsgraden er på 1, jo mere præcis en funktion har vi. Og jo tættere den er på 0, jo mere upræcis er den. Så går vi videre til B. Bestem ligning. Vi trykker vise, fordi vi allerede har defineret x, og vores funktionsforskrift bliver så f af x er lig med 1,5x minus 3,5. Som man kan mærke på grafen, så har man allerede fået den serveret på telefonen. Så går vi videre til C. Bestem den til y er lig med 12 svarende x-værdi. Vi starter med at skrive vores forskrift ind, og dernæst skriver vi 12 ind på y f af x plads, fordi man også kan sige y er lig med ax plus b. Og så er det, vi lader Mabel regne den ud ved solve for expression x. Når y er lig med 12, så er den tilsvarende x-værdi 10,33. Så går vi videre til D. Hvor meget vokser y, når x vokser ved 4,7? Så vi starter med at sige f parentes 4,7 her på Mabel. Og så bliver det til 3,5, hvilket Mabel allerede regnet ud. Så når x vokser med 4,7, så vil y vokse med 3,55.